Det er, vi må køre så hurtigt som muligt, fordi jo kort tid med at vejen, jo færre skader kommer til at ske. Godt, næste opgave hedder, at vi skal fastholde på et punkt og modstå et angreb. Det er helt klart en taktisk betydning. Jamen vi har nærsikring af objektet sammen omkring en gruppeværdi venlig cirka. Kunne det være, det er det, vi skulle forsvare os imod? Pas på hovedet! Kom på den anden side. Ja, sådan, vi kan bruge den. Jeg kører nu, det kan jeg. Jeg vil være lidt bange, hvis der er en, der lige pludselig ryger over. Ja. De kommer til dig på i hvert fald. Ulækkert, det der. Ja. Er det her, eller hvad? Hvordan, hvordan virker det med det her event her, ved det? Kan det bare overleve ikke sådan tid? Det er vist noget med, at der bliver sat nogle fjender ind. Og så skal de sådan set nedkæmpes, hvor den stopper. Wow! Er det ikke det, I godt kan lide at høre? Hvis du så kommer en uddybning derefter, jo. Jamen, jeg skal lige orientere mig, så jeg ikke kommer med en lortemelding. Det er i orden. Nede i byen, nordvestlig retning, der er der en, en vej, der går ud i byen. Første T-kryds ved den, der er der 1, 2, 3, 4, 5... 10 mand plus 2 køretøjer. Jeg bekræfter lige, hvad for en type køretøj. Lad os tænke, at vi kommer fra vest. Vi har Ravn, der ser ned i Aldana, i vestlig side af Aldana. Gruppe Plus med ukendt 2 køretøjer. Altså, det er panseret køretøj. Det kommer lige over til jer. Og vi snakker panseret køretøj. Klar, gør dyst. Absolut godt, vi har vores... AC-mand med os, og han ikke er quittet endnu. Jeg er ret glad for, at han har gjort... Vi taler kampvogn. Kampvogn? To styks kampvogn. Må jeg kaste støtte? Ah, shit. Ja, støt. Tak. Det tager jo sin tid at komme herop. Gerne en kamphelikopter, ikke en... Det bliver en Apache. Den er sendt. Godt. 9-0. Der kommer to kampvogne kørende mod vores nuværende kampstilling. Hvordan de lokale talbop har fået fat i det, det ved jeg ikke helt. Vi har anmodet om assistance fra et styks kamphelikopter. Mit bud til 72. Har det. Jamen lad os få gjort. And now it's just the waiting game. Jeg havde indtægt på en kampvogn, der går ind og det første kryds. Tigor, jeg går til dig på for at få en bedre skydning. Bare husk, at I er uden for sikringen lige nu. Så længe I har ryggen, så går det. Ja, vi kan bare ikke se, hvis alle infektoriet det åbner op på jer. Vi har ikke set gøre klart skud. Hvis I kan, og hvis I tør, så afventer I kan tage den i siden. Vi har ikke set på siden nu. Vi skyder nu, før jeg kommer infektoriet til på. Lad os køre front med nu. Udkommer. Godt, hold to. Vi trækker ud på vejen, spredt orden forhold til mig. Vi bevæger os op langs vejen. Spring har det. Højre eller hvad? Våben op. Højre. Min vej. Og når det er spredt orden, så er det alle til højre for mig. Larsen, helt ude højre. Godt, spring. Godt,
bane, vi trækker op langs vejen, se om vi eventuelt kan få noget indsigt på dem. Godt, to ny kurs. Vi har et højt 3 kl. 11, den sigter jeg efter. Larsen, du har fuld fokus på din højre hånd. Fuld fokus højre. To der igennem. Godt tag. Hvad sker der for mig lige var fejl, og vi fejlede sig samtidig? Jeg fik sat, jeg satte 4 i brystkassen på mig, han døde ikke af det dumme svin. Jeg har en til. Fanden, vi prøver at trække op omkring næste T-kryds, og se om vi kan opsætte en eller anden form for sikring i nordlig retning. Direkte vest. Du er sikker på, at han ikke er civil? 100. 100. Vi har en kommentant, der flygter i vestlig retning for os af, ud mod vejen nordvest for byen. Jeg fik dem alle. Genlader. Jeg fik der 3.